Hej derude. Jeg har simpelthen brug for at dele den her med jer. I Cohertia.com har vi lige rundet 999.999 kroner i årlig kontraktværdi. Det vil sige, at vi på 46 dage har kontraktværdi for 1 million. Det har taget 46 dage at komme hertil. For 47 dage siden, der var det her en idé, som Mathias Gejhed, han inviterede mig ind på. Og her står vi 46 dage senere. Jeg er co-founder. Jeg er blevet taget ind i varme med Mathias, og jeg er så dybt taknemmelig for det. Men vigtigere endnu, det er, at vi faktisk også har vækstet teamet til at være næsten 5. Det sker fordi, at vi er super dedikerede, vi er agile, vi lytter på hinanden, vi tror på markedet, vi åbner døre, og vi har i dag kunder, der spænder sig fra revisorer, til jurister, til bygningsingeniører, til softwareplatform. Og så laver vi de fedeste møder med de fedeste bureauer, som Pipedrive-bureauer og HubSpot-bureauer og Soho-bureauer, og vi bliver taget ind i betalingsvirksomheder, vi bliver taget ind i... Det spænder super bredt. Det er en kæmpe ære og en kæmpe fornøjelse at kunne være med til at bygge det her op, og jeg kunne ikke være mere lykkelig. Så hvis man kan lave 1 million på 46 dage, og det er ikke fordi, jeg har 1 million i lommen, tværtimod, vi bootstrapper, så det er ikke sådan, så at vi endda hiver løn ud endnu, men vi er på vej. Vi er på vej. Så hvis du skulle være i tvivl om det, så laver vi B2B lead generering. Det vil sige, har du brug for at sælge til erhverv, så kan vi hjælpe med at informere dig om, hvilke virksomheder der er derude i hele Danmark, i hele Europa, primært Danmark, og vi beriger det med LinkedIn-information, og ovenpå det, så giver vi dig en masse digital infrastruktur, hvad der kunne være interessant for dig at vide. Men i hvert fald, high five, vi ses.